Medicinsk cannabis. Hvordan går det med medicinsk cannabis? Ja, det går vel, som det kan gå. Og forhåbentlig meget bedre. Og mere til de syge. Men man fornemmer også nogle vibes, som er sådan lidt, hvor man tænker, for helvede, det er der jo ikke brug for, når vi har så mange syge. Men det er jo sådan, som samfundet er. Og i den anden video, der var jeg inde omkring det, der hedder Rostock-myten. Og der er der noget sådan halvvejs, måske lidt over halvvejs. Men jeg synes, det er allerede der, og kan ikke genkende det til nogle af de ting, som afspejler samfundet i dag, som afspejler politikerne i dag, som afspejler Skandinavien, hele Europa. Og jeg kan godt forstå, hvis den samme gejst ikke længere er der. Og specielt måske ikke for denne her generation, fordi hvordan skulle de sætte sig ind i det? Fordi er deres forældres forældre for længst gået bort, og kan så ikke berette noget omkring, hvordan det har været under den tid? Ja, så er der kun én ting, der kan gøre det, og det er jo så de her grundlovsbøger, der er skrevet af Martin Tisvilde. Og som sidst nævnt, der har vi jo så Rostock-myten. Og Rostock-myten, den er jo den er jo bare, altså, hvor jeg er nået til, så er den jo enestående. Men allerede det stykke, jeg er nået til, jeg har det bare sådan, at jeg tænker, hold da fest. Fordi når man kigger sådan lidt på alt det der fnider og fnader, der er derude, så er der den gruppe, så er der den gruppe, og så er der den gruppe, og de der, de er gået over til at være fuldt politiske, og meningen var jo, at vi et eller andet sted, vi skulle holde sammen, og der må ikke være større splittelse, og der må ikke være flere grupper. Men jeg har det sådan, at problematikken er, at sådan som jeg ser det, der er der jo sådan en splittelse inde i det her, og så kan man ligesom ikke rigtig komme videre. Og det er måske fordi, at man har taget munden for fuld, eller tanken er for fuld, eller hvad man kan sige, at man kan ikke gave over mere. Og det synes jeg er lidt ærgerligt. Jeg synes, det er lidt problematisk, fordi så sejler det hele ud i sandet. Og her der vil jeg godt nok sige, at der havde vi en problemstilling tilbage med, jeg tror det var chemtrails, og så var det noget med Monsanto. Og de to ting, de blev ligesom blandet sammen, så folk de, og det var på samme dato og sådan noget. Og det er lidt det, som jeg også ser her, men måske bare mere, at man er inde i alt muligt, og så skal man kunne holde rede på det der. Og der tror jeg altså, at filmen knækker, for det er satme mange informationer hele tiden, man skal kunne forholde sig til. I stedet for at forholde sig til noget af det, som er simpelt, men også er enkelt, ved at se, at jo, der er mange faktorer, der spiller ind, fordi lortet det er ved at gå fuldstændig fløjten. Hele vores samfund er ved at gå fuldstændig ned. Og så i stedet for så sætte sig ned og så sige, jamen, hvad gør vi egentlig? Jeg tror bare ikke, at det kan nås. Jeg tror simpelthen, at det er rendt ud i sandet. Og muligvis er det også det, der er meningen i galskaben, skulle jeg til at sige. Som er meningen med det, fordi at der er nogle ting, og der er nogle tiltag, som man kunne have gjort, som man kunne have taget for år tilbage. Og der har været mere en oplysning nok omkring det. Det er så bare ikke sket. Og de mennesker, som man ligesom havde håbet på, at de kunne i hvert tilfælde, og de havde mere en energi og mere en ressource nok til at kunne løfte det, de gjorde det ikke. De stak halen mellem benene og fortsat. Det kan man så vælge, om man vil gøre. Nu skal jeg lige huske det sidst inden den her, for det bliver en lidt lang video. Og det er, prøv lige at se nogle år tilbage med det økonomiske specialindsamling.
Hvor mange har I nået at samle ind til? Hvor mange har I nået at give støtte til? Hvor meget er det blevet løftet? Eller er det hele bare blevet inden for egne rækker korrupt og simpelthen kuppet? Er det er blevet til? Fordi hvis det fortsætter, så kommer man slet ikke nogen vejen. Og det er lidt ærgerligt, fordi at vi ved jo her i vores samfund, at der er mere end der er flere folk, som har brug for mere end hjælp nok. Og brug for mere end speciel økonomisk støtte nok. Fordi vi har et system, som på ingen måde længere er til for den enkelte borger. Det var alt for nu med denne her lille aftensvideo. Det har været en fantastisk solrig dag. Jeg håber, du fulgte med. Jeg håber, du fik noget ud af det. Og i hvert fald så se og find bøgerne skrevet omkring grundloven af Martin Tisvilde. Og sæt dig ind i det og prøv at forstå det. Og hvis du kan forstå noget i det, og hvis der er et eller andet, der rykker, så ryk på det. Lad være med at vente. Lad være med at bruge tiden på en eller anden gruppe eller noget, fordi det ryger ud i sandet. Den tid er ligesom gået. Så det var alt for nu. Sidst men ikke mindst, pas på dig. Hej.